Vi har jo ikke ord med. Folk kan jo læse forestillingen gennem kroppen. Og det gør jo, at man kan tolke, som man vil, kan man sige. Man sidder jo, måske ser man ikke det samme som dem, der sidder ved siden af. Uden man får sin egen helt personlige oplevelse af hvad kroppen og hvad dans kan. I år har vi jo hele to forestillinger. Vi kom jo først med No 6, som jo er en highlight i Musikhusets festuge. Fantastiske program. Og der er det Sofia dansere, som har en enormt stærk fysik, for det kræver den her forestilling. Og den handler om seksualitet, om køn, om stereotyper, kønsroller, men mest af alt det der med at få ret og lov til at elske den man vil. Og så derefter i oktober så kommer vi tilbage med den her nye Space in the Dark, hvor Ben Wright er koreograf til David Bowie musik. Det danser vi på smukkeste vis. Og med Bowie er det, tager det faktisk udgangspunkt i døden. Hvor tungt den må lyde, så handler det egentlig ligesom mig om livet og den livsbekræftelse, der ligger i, at vi forstår, at vi ikke skal være her for altid. Vi skal ikke leve her for altid. Så jeg tror, det bliver to helt fantastiske produktioner, vi kommer med her. Vi har haft gode oplevelser i Musikhuset, for både med Elsker dig for evigt og X-Mythology, som solgte ud begge forestillinger i rytmisk sal. Så nu kommer vi tilbage igen. Det bliver dejligt.